noget med det, der er lige her. Er det også alle fine? Er det også fine? Der er tre, okay. What the hell sker der med dig? Du udvikler træer og alt muligt. Det er normalt nu. Hey, I know. Wow. Det landede du lige for et sekund, og så slår du op igen.